et foredrag i to hovedafdelinger, så at sige. Først det, vi kalder et begivenhedsforløb i forhold til min bog, Dansk Udlændingepolitik 1983-2008, og næste afdeling, så at sige, det er mine fortolkninger af forløbet, mine forsøg på at finde årsagsforklaringer osv. på det, der er sket inden for de sidste 25 år. Jeg vil gerne endnu en gang sige mange tak, fordi I ville invitere mig. Det er jeg glad for. Jeg kan da faktisk lige starte med at nævne noget med kilder. Der sidder sikkert nogen her, eller der sidder nogen her, ved jeg, der enten er historikere, eller er på vej til at blive det. Når den blev så tyk, bogen, det synes jeg også måske min egen indvirkning imod den er blevet forfærdelig stor, så handlede det virkelig om noget lidt pudsigt, nemlig at en nu pensioneret bibliotekar på Folketingets Bibliotek havde siddet og klippet ud fra, jeg tror, 12 dagblade i hele landet, og Stiftstidende oplagt en af dem, og havde gemt alt vedrørende udlændingepolitik i perioden 1994 til 2005. Så hvis man i bogen, hvis man ellers har kigget i den, kan se, at den periode fylder særlig meget, så har det blandt andet det som forklaring. Jeg tror, jeg gennemgik 90 mapper med omkring 500-700 artikler i hver. Det var en guldgruppe, fordi jeg kunne aldrig have nået selv at gennemgå så stort et materiale, hvis jeg selv havde skulle finde det frem. Det er en deprimerende historie, synes jeg jo. Den handler i høj grad om menneskers ufornuft, og jo også en af grundene til, at jeg i dag kalder mig konservativ. Meget kort, uden at det skal blive et Oxford-møde, kommer jeg selv fra en baggrund på den yderste venstrefløj. Det var min families tilknytning i hvert fald. Jeg plejer i morskab at sige et sted placeret mellem Enhedslisten og Blekingegadebanden. Der er jeg så ikke længere. Det man kan sige om den lov, der blev vedtaget i 83, det er, der er en tidsånd. Og det er noget, jeg selv bøvler lidt med, fordi naturligvis er det nogle personer, nogle beslutningstagere, der vedtager loven. Det er individer, der handler, men der er altså også en tidsånd. Derfor starter jeg også bogen i 77, der bliver et voldsomt røre, fordi man administrativt udviser en meksikaner. Han var terrorsigtet af mistanke om samarbejde med forskellige venstreekstremistiske terrorgrupperinger, man fandt aldrig ud af hvem. Han bliver så udvist. Det afføder så den kommission, der så senere barsler med en flertals- og ikke mindst en mindretalsbetænkning. Mindretalsbetænkningen er formentlig stort set alene forfattet af daværende formand for Dansk Flygtningehjælp, Hans Gamtoft Hansen. Men det man kan sige, tidsånden går ud på der, slutningen af 70'erne, starten af 80'erne, det er i virkeligheden det, man kunne kalde statsræson kontra individets retssikkerhed, vel at mærke alle individer på global plan faktisk. Og der kan man sige, jamen det er altså individernes retssikkerhed, også dem, der måtte være uden for landets grænser, der vinder en stor sejr i 1983. Nu er det pudsige ved det, at statsræson er jo sådan set ikke staten som en eller anden anonym aktør, eller som bare som struktur. Statsræson dækker jo i virkeligheden over, at når man taler om statens interesser og hensyn til staten, så er det for mig at se i virkeligheden hensyn til den befolkning, eller det folk, der rent faktisk bebor statens område. Det er hensyn til sidesat man i 83 med de konsekvenser, som det nu fik. Der er ingen tvivl om, at man var drevet af et ønske om at være god, og der er heller, og jeg vil meget gerne understrege, at jeg er ikke konspiratorisk, hvad det her angår. Jeg tror ikke på, at der var nogen, der så at sige sad i hemmelighed og aftalte, at nu skal Danmark i øvrigt modtage en masse indvandring fra tredjeverdenslande, især muslimske lande. Det er der ikke tale om. Der er tale om en grundløs naivitet, og der er fra beslutningstagernes, altså de folketingspolitikere, der stemte for, gjorde de jo alle sammen på nær Fremskridtspartiet. Der er tale om en groft uansvarlig handlemåde, fordi man kan sige, at man i virkeligheden gik ind i det ukendte. Men jeg tror ikke selv på, at stort set nogen af dem var klar over, hvilken grad af tilstrømning det ville medføre. I hvert fald fortalerne for loven. Der var advarsler mod loven, skal jeg derimod sige. Det var der jo for daværende justitsminister Erik Ninn Hansen. Han skrev allerede i loven blev vedtaget, jeg tror det er 4. juni, dagen for grundlovsdagen 1983, tredje behandling. Allerede i foråret 83, eller allerede, for der var det jo ved at blive klart, at det ikke ville være flertalsindstillingen, men mindretalsindstillingen. Jeg kommer om et øjeblik kort til, hvad der er, hvad skal vi sige, det voldsomt skrevet i loven. Men Hansen advarer imod det i foråret 83, så han kan se, hvilken vej vinden blæser. Han siger simpelthen, hvis vi gerne vil noget frit efter hukommelsen, hvis vi gerne vil blive ved med at være en nationalstat, så skal vi passe på. Og, citat, jeg frygter, at flere 100.000 vil benytte sig af muligheden, altså for at komme ind i Danmark kvæg den nye, meget liberaliserede lov. Han blev i den sammenhæng, kan lige nævne en passant til at Wilhelm, der beskyldte ham for mindre kedelige ting. Jeg ved ikke, han trak vel ikke nazikortet, men han tog i hvert fald skarp afstand fra sådan den her dyrkelse, som han mente er et snævert nationalistisk fællesskab og sådan nogle ting.
Men altså, ellers må vi lige slå fast, og det er jo så det, der ikke er så godt, det er jo, at fordi Schlüter-regeringen, som det jo var, der trådte til ret kort tid forinden, kan se, hvilken vej vinden blæser. Der er et flertal udenom regeringen, bestående af venstrefløjen, Socialdemokraterne og Radikale Venstre, så vælger man altså, så at sige, at stemme sammen med dem, simpelthen for at undgå at komme i mindretal. På trods af, at det næsten ren form af mindretals betænkning, der bliver til lov, selvom den Hansen havde indstillet flertalsbetænkning. Meget kort, der er 3, den er jo lang, den fylder et eller andet 40 sider. Der er 3 helt afgørende punkter. Der bliver givet retskrav for konventionsflygtninge. Det er jo flygtninge, der kan godt gøre, at de er sandsynliggøre i overvejende grad. De er personligt forfulgte. Den ret eksisterer også stadigvæk i dag. Derefter, og nu kommer det, der gælder de rigtig mange opholdstilladelser, de facto flygtninge for retskrav. Det er der, hvor der er andre tungtvejende grunde. Det er sådan gummipakker. Det er det, de kan vi aflæse tallene. 4/5 cirka af de asylansøgere, der får bevilget asyl og får opholdstilladelse, de kommer ind som følge af de facto-reglen. Så det er rent antalsmæssigt, at det er den helt tunge post. Den sidste, det er retskrav på familiesammenføringer. Det er jo det, vi først og fremmest i virkeligheden slås med i dag efter stramningerne. Det er jo ikke så meget flygtninge, der kommer ind længere, men det er familiesammenføringer. Jeg kommer til stramningerne i 2002. Men altså, det er det, der giver det helt store tal. Når jeg kan lige nævne, at aldersgrænsen for familiesammenføringer dengang var 15 år. Man nævner i kommissionens betænkning der, at der også har været eksempler på personer under 15 år, der er blevet gift. Der sætter man alligevel hælen i, ligesom man gør ved bigami. Det er jo så spørgsmål om europæiske lande, alle sammen bliver ved med det. Det er interessant i øvrigt også, at Fremskridtspartiet, der stemte imod, udelukkende anvendte, hvad man kunne kalde økonomistiske argumenter. Man kan sige, debatten kultur, religion osv. er simpelthen ikke relevant på det her tidspunkt, eller det bliver ikke diskuteret. Man kan ikke se det, kan man sige. Så der er udelukkende tale om bekymring i forhold til udnyttelse af de danske velfærdsordninger osv. Ellers må vi sige, at hvis vi kan nævne nogle kort fra ja-partiernes side, så at sige, så er det jo Ebba Strange fra SF, det er en Bjørn Elmqvist, daværende venstremand, senere blandt det radikale venstre, og så er det en Bernhard Bavnsgaard fra radikale, og det er en Ole Espersen fra, Socialdemokraterne, eller Socialdemokratiet, som det hed dengang. Det der så sker, det er, at loven bliver vedtaget. Der går lidt tid, hvor der ikke rigtig sker noget, men fra 84, allerede 84 stiger antallet betragteligt. I 83 blev, jeg tror nok, at tallet var 338 asylansøgninger, der blev godkendt. Det tal stiger så året efter til omkring 4.000, og derefter stiger det bare, ikke bare støt og roligt, men næsten eksplosionsagtigt. Allerede i 85 er der nogle uroligheder forskellige steder, ikke mindst i Kalundborg. Der har jeg altså øvrigt senere talt med nogle kalundborgensere. Det blev fremstillet som raceoptøjer, og som den danske pøbel, der angreb de her stakkels iranere. Det viste sig jo senere, at for eksempel havde man jo været så begavet fra den flygtningehjælps side at placere iranere sammen med irakere og sådan forskellige grupper. I hvert fald var det kysthospital, som det hed, hvor de var indlogeret. Det var fuldstændig raseret, da man så i øvrigt fik dem placeret andre steder, da de havde været igennem asylproceduren osv. Men fra efteråret 86, det er lidt skelsættende, fordi der bliver det klart, at hvis ikke man griber ind, så ville asylansøgertallet det år formentlig være noget op på i hvert fald 25.000. Man griber også ind, men alt for lidt. Man gør det, at man laver simpelthen en regel, der hedder, at man kan ikke asylshoppe længere. Hvis man altså med andre ord først er kommet til Holland, så kan man ikke blive der et par måneder og så til videre til Danmark. Det kunne man indtil 1986. Altså man tror, det er løb. Den mulighed fjerner man, men grundlæggende fjerner man jo ikke lovens dårligdom, man har stadig retskrav for de facto flygtning. Der må jeg sige, der synes jeg, det er helt forbløffende, at de ansvarlige politiske partier ikke kan se, at den er gal, og at det her vil medføre i stigende grad alvorlige konflikter med det danske samfund. Det fortsætter frem til midten af 90'erne, stort set uantastet, havde jeg sagt. Det er den periode, hvor vi Danmark især modtager temmelig mange statsløse palæstinensere. Vi modtager omegnen af 10.000 somaliere. Og der er en række borgmesterprotester. Den mest kendte er måske nok Per Madsen fra Ishøj. Det kunne også være Torben Simonsen fra Aarhus. Der var forholdsvis skarp i mailet, inden han blev indrigsminister. Der sker ikke noget. Det er helt uden effekt. Altså man kan sige, at der er sådan lidt med en partifælle, og Per Madsen var jo socialdemokrat, jamen så forsøger de at sige noget pænt, men det har ingen effekt overhovedet, at de her borgmester brokker sig. Tallet fortsætter bare. Altså grundlæggende ønsker man ikke at gøre op med den lov, man har vedtaget i 83. Det er meget interessant. Allerede på det her tidspunkt tror jeg faktisk, i den stille sind, at mange af de her politikere må indrømme, at antallet, der kommer hvert år, er langt større, end de havde regnet med.
Det er som om, der er en eller anden mekanisme i retning af, at man simpelthen ikke erkender, at man har begået en fejl, og man lader derfor være med at foretage sig noget i retning af at stramme. Fra 1995 sker der noget, og det er ikke fra politisk hold, det er fra bladverdenen, det er Ekstrabladet. Altså deres indsats, kan man sige, sådan ser jeg selvfølgelig, fra 95 og til Svend Aage Gade bliver gået af Politikens bestyrelse i år 2000, kan ikke overvurderes. Ekstrabladet skifter markant profil, hvor de i 85 netop havde talt om den danske pøbel og så videre, i forbindelse med optøjerne i Kalundborg. Så starter vi altså fra 95 med kampagner som Godhedens Pris, måske ikke, og de fremmede, hvor de er i den 5-årige periode er langt en kritisk avis, også væsentligt mere kritisk end Jyllandsposten for eksempel. Og virkelig afdækker både svindel med asyl, de stigende omkostninger for det danske samfund og den voldsomt stigende kriminalitet som følge af indvandringen. Jeg bunker det sammen her, kalder det indvandring, hvad enten de havde fået asylstatus eller ej, fra den tredje verden. Og man begynder også at problematisere det forhold, at en meget stor del af dem, der kommer, er fra muslimsk dominerede lande, og de kulturkonflikter, der optræder i den sammenhæng. Nu skal jeg lige se, hvad jeg har skrevet der. Ja. Jo, det er også, undskyld, det er også her, og det er så fra 94 og frem, der begynder man endelig at lave opgørelser, apropos kriminalitet, hvor man opgør det efter national oprindelse. Og de viser jo naturligvis en overraskende forskel, en meget, meget markant overkriminalitet. Så begynder man senere, I ved, det her med at reducere eller annullere det forhold, at de ligger nede i socialgruppe 5. De fleste af dem, det ændrer altså ikke ved det absolutte antal kriminelle handlinger. 2, der er nogle årsager til, at en meget stor del af de tredje verdens personer, vi har fået til Danmark, ligger dernede, og det er blandt andet og først og fremmest en manglende vilje til at assimilere sig til det danske samfund. Men man begynder dog at offentliggøre de her statistikker. Det var indtil da, skal man nok noget tilbage i 80'erne. Der kunne man godt finde eksempler. Jeg har en kronik fra Ole Espersen. Det er så tilbage i 83, hvor han hævder at vide, at flygtninge og indvandrere er mindre kriminelle end danskere som helhed. Familien fra daværende VS fastslog i gåsøjne det samme. Det var ikke rigtigt, men det er først her, at man så at sige begynder at få syn for savn i form af, at man faktisk kan aflæse tallene. Det var også i 95, at Dansk Folkeparti blev stiftet som udbryder fra Fremskridtspartiet, som man vil vide. Så på den måde sker der et skifte omkring midten af 90'erne. Altså man begynder at tale mere åbent om, det er meget i kraft af Ekstrabladet, og man begynder, at få nogle tal, der gør, at det her ikke bare er følelser, havde jeg lært sagt. Kritikerne af loven, det er jo hele tiden, eller meget ofte skulle i skolen, at de baserede sig på følelser. Dorte Bennedsen fra Socialdemokratiet elskede at sige, lad os få fakta, tal og fakta på bordet, så får vi aflivet myter og fordomme, så bliver diskussionen også mere reel. Jeg skynder mig lige at sige, at hun tilhører den fløj Socialdemokratiet, der ligger omkring Svend Auken, måske næsten til venstre for ham. Det er nok der omkring. Valget i 98, der sker jo ikke noget der. Man kan sige, at Dansk Folkeparti får relativt succes ved at komme ind med 13 mandater, jeg tror det er 7,4% af stemmerne. Men Uffe Ellemann, oppositionens leder, vil ikke diskutere udlændingepolitik i noget nævneværdigt omfang, og i øvrigt går det jo, som man ved, at Nyrup vinder med et mulehår. Jeg kan ikke lade være med at indskyde, at selvom jeg i dag er borgerlig ikke kunne drømme om at stemme socialdemokratisk, så kan jeg ikke lade være med at ruge for, hvis Uffe Ellemann var blevet statsminister. Så det er lige før, jeg egentlig ikke har så meget imod at valget endte i 98. Henrik Gade Jensen, en fremragende filosof og skribent og forfatter, han har sagt, at det er, og han har skrevet mange år gennem tiden, og det var sådan lidt, sagde han, om sine egne mange ord, og han var egentlig ikke så sikker på, hvor meget de havde flyttet, men begivenheder flytter. Begivenheder flytter holdninger. 11. september, senere jo altså også bomberne i London og Madrid, og så får man altså det her folketingsvalg den 20. november 2001, der var et voldsomt skred, og et klart skifte til højre dansk politik, hvad var jeg regnet mig sammen, at VK og O vinder jo til sammen 23 mandater, Fremskridtspartiets 4 ryger så ganske vist ud. Ikke? Man altså taler om samlet skifte til højre på 19 stykker netto, så at sige, til Venstre, Konservative og Dansk Folkeparti. Og det får også en reel betydning, der er ingen tvivl om. Det vi havde fået at vide igennem alle årene, nemlig at vi ikke kunne stramme, kommer jo til mine fortolkninger. Det kunne jo godt lade sig gøre, kan man sige, 24-årsregel og tilknytningskrav, de 2 klart væsentligste stramninger, vedtaget i maj eller juni 2002, har næsten øjeblikkelig effekt. Der var lige et efterslæb med nogen, der desværre var under den gamle ordning, og det gør, at antallet af asylsøgere, eller altså godkendte asylsøgere, falder fra gennemsnitligt 5.000 om året til lidt over 1.000 kun, altså helt ned til en fjerdedel. Antallet af familiesammenførte falder fra cirka 10 til cirka 4.000, og endda lidt under. Ikke? Altså meget markant effekt af de her stramninger. Siden efter 2001 kan man sige, åbenbart jo blandt andet,
set altid været ret indlysende, synes jeg, ser på partiets historie, i hvert fald i værdipolitikken. Men det åbenbart jo det radikale Venstre som et klart yderliggående parti. Ikke det økonomiske, glem den, havde jeg nær sagt. Men det er naturligvis, som jeg plejer gymnasiet dagligt at sige, det er ikke nok at have den her venstre-højre skala, man er også nødt til at have en værdipolitisk skala. Retspolitik, EU-politik, skolepolitik, udlændingepolitik. Og radikale Venstre er sådan set kendetegnet ved at ligge helt ude på en fløj, så at sige. Ikke? De får stor succes med det i 2005. Partiet i hvert fald går frem til 17 mandater. Marianne Jelved kommer med den der berygtede bemærkning 2004. Lad der komme 4.000 eller lad der komme 10.000, bare Danmark overholder konventionerne. Altså med andre ord tydeligvis en utopisk tilgang til politikken, ikke baseret på hvad virkeligheden fortæller, men en forestilling om hvordan man fører den i gåseøjne gode politik. VKO har sat i parentes, de er jo ikke med i regeringen, er jo som bekendt blevet genvalgt 2 gange. Nu er jeg sådan set stort set ved at komme op til vores egen tid, inden jeg kaster mig over fortolkningerne. EF-domstolen kan jeg lige nævne til sidst, den er ikke fået med i min bog. Jeg har overvejet at lave en debatbogsagtig en ud af den, også fordi den er så frygtelig lang. EF-domstolens afgørelser har, det er mit gæt, altså jeg bygger blandt andet på, hvad Eyvind Vesselbo, som vel er den, eller det folketingsmedlem og en af dem i kongeriget, der ved mest om det her. Jeg gætter på, at udlændingsstramningerne, som faktisk havde en reel effekt, reelt er annulleret nu. Mit gæt er, så må vi jo se om ret, mit bud er, at fra næste år vil tallet eksplodere voldsomt, som følger med topdommen, vil der reelt ikke være nogen bremseklods længere. Det er nu muligt, og det skal nok blive organiseret for henholdsvis pakistanere, somaliere, tyrker og hvad ved jeg, vil det formentlig fra næste år, vil vi se en voldsom stigning i antallet af familiesammenførte igen. Det bliver spændende at se, hvad VK og naturligvis ikke mindst Dansk Folkeparti vil gøre i den sammenhæng. Det var sådan det meget hurtige forløb. Så vil jeg kaste mig over nogle fortolkninger. Det er vel nogenlunde samme længde. Hvordan kunne det her ske? og hvem har svigtet, og hvem har svigtet mest, osv. Den lette forklaring, ikke en lette forklaring, men en klar forklaring, det er, at loven af 83 er en frugt af 68. Jeg ved godt, det er en klassiker på højrefløjen skæld ud på 68'erne, jeg gør det også glad og gerne, og mener bestemt også, det har meget for sig. Fordi man kan sige, der er jo dem, der nogle gange bruger det der med at sige, jamen på grund af nazismens ugerninger, så er det så at sige, betaler vi stadig af på det i forhold til at være humanitær osv. Den forklaring er utilstrækkelig, fordi hvis man går tilbage til 1950'ernes Danmark, der kan jeg dele med noget af, for man var national, havde jeg sagt, og man var det med en stor selvfølgelighed. Jeg havde sagt bare set far til 4 film. Jamen, det er et meget, meget interessant historisk vidensbyrd i virkeligheden, ikke? Uanset at fortællingerne måske nok er lovligt idealiseret. Ikke afvist. Man kan også gå længere tilbage, vil jeg sige, lektor Henrik Jensen fra Roskilde Universitetscenter har skrevet en meget interessant bog, Det faderløse samfund, det var sammen med Ofres og 100. Men altså, hvor han jo i virkeligheden ser den vestlige verdens svækkelse, blandt andet i hvert fald som et resultat af de her 2 frygtelige krige, det store europæiske tragedie i 2 akter, havde jeg sagt, 1. og 2. verdenskrig, som har, gjort os trætte. Man kan også gå endnu længere tilbage, gå tilbage til 1700-tallet og sige, ikke oplysningstiden over en kamp, over en bank, men den franske oplysningstid, den abstrakte del af oplysningstiden, som jo sværger til omvæltningerne, som ikke vil kendes ved det gamle, som helst vil udtænke alting siddende ved skrivebordet, en spekulativ filosofi, og sige, er der også nogle frugter der? Altså det er jo det her, de her umådeligt vanskelige årsags, hvorfor skete noget, ikke? Det kan vi aldrig bevise, kan man sige. Man kan pege på en række årsager. Jeg siger, 68-generationens gerninger tæller efter min opfattelse tungt i det regnskab. Så vil jeg sige, at de borgerlige i Danmark, jeg tænker selvfølgelig primært på Venstre og Konservative, de svigtede, altså, det gjorde de. Jeg ved udmærket godt, at de var afhængige af det radikale Venstre, og jeg ved også godt, at de ikke havde set, hvad så ville komme, fordi det tror jeg som sagt ikke politikerne havde. Men det ændrer altså ikke ved, at de i hvert fald i 86 burde have sat hælene i. Og jeg ved godt, det kommer til at lyde som sådan voldsomt, fordi det bliver stort set aldrig brugt. Der er altså faktisk i grundloven mulighed for at udskrive folkeafstemning, hvis blot en tredjedel af Folketingets medlemmer ønsker det. Det våben burde man naturligvis have taget i anvendelse. Det turde man ikke af hensyn til den radikale samarbejdspartner, man var hunderede formentlig for at støde dem fra sig, fordi de jo i alle de her år på ulyksaligste vis sidder med og er tunge på vægtskålen og reelt afgør regeringsdannelse, statsminister osv.
Men Socialdemokratiet, skynder mig lige at sige, er klart værst. Jeg skal lige skynde mig at sige, selvfølgelig kan man finde dem, der i princippet er endnu værre, nemlig VS, det vil i dag være Enhedslisten, SF og Radikale Venstre. Det gider jeg ikke rigtig at gå lidt hen over dem, fordi det er indlysende, at de altid ville stemme for en yderliggående politik. For enhver lempelse og imod enhver stramning. Og hvad Willy Søndergaard snakker og så videre, men det ændrer sådan set ikke ved det. Men fordelen han er jo, at de tre partier til sammen normalt vil ligge på maks 20% af stemmerne. Ikke? Jeg ved, hvor der ret kendt, undskyld, SF står meget stærkt i øjeblikket. Det ændrer jo ikke ved, at hvis bare de andre partier i Folketinget kan være enige om at føre en ansvarlig politik, det kunne være på forsvarsområdet eller hvad ved jeg, men så kan det også lade sig gøre. Derfor er det selvfølgelig også Socialdemokratiet, der udgør det største svigt. Fordi hvis ikke de var gået sammen med Radikale og Venstrefløjen, så havde vi jo aldrig fået den lov. Så havde vi formentlig fået flertallets indstilling dengang, der var meget mere forsigtigt. Det var også en lempelse dengang, men det var dog en meget mere forsigtig lempelse. Det der er helt forbløffende, og og jeg forstår det stadig ikke, det er, at Socialdemokratiets ledende folk ikke kunne se, at de i massivt omfang svigtede deres egne kernevælgere. Fordi det i høj grad var deres egne og relativt lavtlønnede kernevælgere, der først og fremmest kom til at mærke konsekvenserne af den førte politik. I stedet havde man vel den der lidt absurde forestilling om, at det at igen være god og tage udlændinge ind osv., var en form for plussumspil, der så at sige ville forøge mængden af lykke i verden, hvis man kan følge logikken her. Ikke? En ulykkelig flygtning for asyl kommer ind og bor i Danmark, den samlede mængde lykke er forøget. Nej, men det er den ikke, fordi der sker jo det, at det her er et nulsumspil i meget høj grad. Det betyder nemlig reelt, at der bliver taget noget, for nu at bruge det jo fjollet udtryk, lykke, væk fra nogen. Og det var for eksempel for dårligt stillet, økonomisk dårligt stillede danskere i sociale boligbyggerier, der i stigende grad måtte se deres tilværelse forringet, der måtte se dagligdagen forvandlet til noget, de ikke længere selv var herre over. Sådan kort sagt, for at bruge et marxistisk udtryk, blev fremmedgjort i deres egen lokalområde. Og det svigt, at Socialdemokratiet laver der, det har de også fortjent at betale for. Det har de heldigvis også gjort ved de sidste 3 valg, og det er da sådan, som man i dag må sige, Socialdemokratiet, ja, jo, det er vel et parti som alle andre, ikke? Den der helt særlige status, men som Socialdemokratiet jo historisk har haft i det 20. århundrede, den har de mistet, og de ligger som det er rent, kan man sige. Et absurd eksempel, jeg lige kan nævne meget kort, det er, at Bjerger udgav for eksempel en debatbog 87, i opposition hed den, og der er hun ude til at vælge med, hun indrømmer sådan set også ærligt, at de her kernesocialdemokratiske arbejdervælgere, er voldsomt utilfreds med flygtningepolitikken og skælder ud på den. Man kaldte jo altså flygtningepolitikken dengang, fordi de primært var flygtninge. Det kunne hun ikke forstå, skriver hun så. Det skulle jo være sådan, så de dårligt stillede danskere og flygtningene forenede sig og kæmpede imod den onde støtteregering. Ikke? Ja, ikke? Altså, og jeg tror sgu, hun mener, når hun skriver det. Det var igen min pointe, altså den der bundløse naivitet i forhold til, hvad der foregår. Ja. Tilsviningen, det er klart, altså det er også, kunne jeg også nævnt undervejs i begivenhedsforløbet, men det er ekstremt, og det er så ekstremt i 80'erne. Altså det alt andet lige bliver diffameringen af indvandrerkritikerne trods alt bedre op gennem tiden ved at hæve det. Det allerværste er de allerværste eksempler, jeg har fundet, det er i 80'erne, det er blandt andet, der Søren Krarup indrykker sin berømte annonce i Jyllandsposten i 86 som protest mod flygtningepolitikken. Jeg synes stadigvæk, at han har sagt bedste i godsøjne, jeg kunne finde, er en kollega til Søren Krarup, en sognepræst et eller andet sted inde i København, og som om Søren Krarup i 86 udtalte, det er en dunst af rådden kød fra et sydligt naboland, der engang marcherede i takt. Det var så, fordi Søren Krarup altså protesterede mod en politik, der det år ville føre til 25.000 asylansøgere. Og så fremdeles ikke racisme, nazisme, fascismekortet blev spillet rask væk. Den danske forening kunne ikke holde møder uden at besættere, som de stadig hed dengang, autonom senere mødte op og kastede, hvad ved jeg, stinkbomber, røgne æg og tomater osv. Men det er dog blevet bedre. Men som jeg så en meget morsom kommentar inde på Snaphanen for et par dage siden, jeg er jo egentlig sådan, det er først rigtig okay, når det er Willy Søndergaard, der har sagt det, ikke? Det er først, når han siger, at de skal skride af helvede, så er det i orden. Det er stadig ikke okay, at sådan nogle højreorienterede nogen siger, det skal de lade være med, skal det ikke? Så skal de i hvert fald helst grises til. Men når vores egne siger det, sådan noget andet. Noget af det værste også, igen kunne jeg da også nævne det, fordi det forekommer jo ret systematisk, men igen især nok op til midten af 90'erne, opdragelsen af befolkningen. Altså jeg har en stribe eksempler i bogen. Ebbe Strange var storleverandør, Ebbe Strange, der i mange år var retspolitisk ordfører for SF. Altså det er jo sådan lidt en logik om hos politikere, der var for en lempelig lov, der hed, at i virkeligheden findes virkeligheden ikke. Den konstrueres kun, ikke? Og der ville ikke være problemer, hvis blot
politikerne især, så kunne man så udgrænse Fremskridtspartiet, som det var dengang, bare talte pænt for Søren. Så ville den danske befolkning også kunne se, at det her ikke var noget problem. Ikke? Så, men fordi der var politikere, også nogle fra Venstre og Konservative, men talte kring, så fik vi problemerne. Ikke? Det er en konstruktionsteori om verden, så at sige, ikke? Hvor efter alting konstrueres, for eksempel også den danske nation osv., den blev først til op ad formiddagen i 1800-tallet, som I sikkert har hørt om. Nemlig. Så må jeg igen sige, apropos det med svigtet, ikke? Byrderne er strengt ulige fordelt, må man sige, ikke? Fordi den øvre middelklasse og overklassen, altså lille del af landet. Der er ikke noget i vejen med en overklasse, vil jeg godt sige understrege. Men der er noget i vejen, hvis overklassen og den øvre middelklasse er asociale i forhold til resten af befolkningen. Og det må man i massivt omfang tale om. Vi kan bare tage sådan en profession som min egen, det er sådan en fornuftig, velplaceret middelklasse, ikke? Gymnasielærer, og der er stemmeafgivning, altså jeg vil ikke sige mere om det. Det samme gælder journalister, det samme gælder universitetsansatte osv. osv. Men hvad jeg vil sige? Jo, jeg har døbt til godhed, der stedfortræder. Det synes jeg er en af en meget passende betegnelse. Den der godhed, man udøvede man jo netop ikke selv. For de kom ikke til at bo på villaen ved siden af i Gentofte, eller hvor det nu måtte være. De boede netop i socialt boligbyggeri i Ishøj og Slund, og hvor ved jeg, og man betalte ikke selv en pris for det, så at sige. Og der er der altså også, må jeg sige, der kan man jo også pege på borgerlige politikere også, og undskyld, jeg måske det her selskab, der kunne fremhæve på Slytter, det er dog helt tilbage fra 85. Det er en modenhedsudfordring at modtage flygtninge, sagde han efter optøjen i Kalundborg. Okay, altså, selv bor i en 300 kvadratmeter lejlighed på Frederiksberg Allé, og har en hyre, der i dag vil svare til 1 million kroner om året. Og det er der ikke noget galt med. Jeg har ikke noget mod folk, der bor. Vel, altså, tror jeg mener, jeg er ikke egalitær. Som konservativ mener jeg helt klart, der har brug for hierarkier, og der var altid været klasser i samfund. Men det var ikke okay, det der. Det var det ikke. Ufilme er et stygt eksempel, og så er det sådan set kun blevet værre og værre de senere år. Overordnet set vil jeg sige, nu nærmer jeg altså snart afslutningen, at det, jeg havde næsten sagt, godsindustrien ofte slog på i deres argumentation for, hvorfor Danmark ikke kunne stramme. Det var, at vi kunne ikke, sagde de. Vi var en del af globaliseringen, det kunne ikke lade sig gøre. Det viste begivenhederne i Vesterland i 2001 simpelthen ikke var rigtigt. Men når jeg hæfter mig ved det, er det i virkeligheden, fordi jeg vil kalde det et forræderi imod en netop vestlig kulturtanke om, at mennesker har en fri vilje, og at vi handler, gør vi. Fordi det, de i virkeligheden sagde, når de sagde, at vi kunne ikke stramme, det er en form for skæbnetro. Det er en, som jeg har kaldt det et eller andet sted, som var det en græsk tragedie, der har én og kun én udgang på stykket, så at sige. Det synes jeg virkelig er et forræderi mod den vestlige tanke, som i ekstrem høj grad efter min opfattelse har været med til at gøre Vesten til det, den er, nemlig en meget rig og velstående kultur. Det har været forestillingen om, at man rent faktisk kunne ændre tingenes tilstand ved at handle som individer, som subjekter. Og den bliver altså fatalt svigtet de der år, fordi man simpelthen hele tiden siger, at vi kan ikke stramme ligegyldigt, hvad vi gør. Skal de se, hvad jeg skriver til? Ja, det er også banalt at sige, at det er katastrofalt, så længe det er kommet i gang den diskussion nu, så længe man venter med at begynde at diskutere islam, så længe man venter med at diskutere indvandring for primært, fordi det er jo der langt de største problemer er, slet ikke kun, vil jeg godt lige understrege, men langt de største problemer er og bliver fra personer, der kommer fra muslimsk dominerede lande, er en lang række årsager, det vil tage for lang tid at komme ind på her, men man venter alt for længe med at diskutere, om det er et problem. Det er det. Om det er et særligt problem, det er det. Men i stedet bunker man så at sige alle sammen i den samme sådan fade sovs og siger, nej, det er også ligegyldigt. Og det gælder også venstrefløjen i dag, ikke? Altså, det kan godt være, at de skælder ud på det, de kalder islamisk fundamentalisme, men de skynder sig at tale om kristne højrefløjer i USA, ikke? Og det er sådan, det er slagt tænkning simpelthen, at man ikke er i stand til, så at sige, at undersøge, skrive, vurdere fænomenerne sådan en for en og se, det ville da være mærkeligt, hvis ikke der var nogen forskelle. Så må jeg sige om EU. Hvis man havde spurgt mig for bare et par år siden, så ville jeg bare have sagt, at jeg var skeptisk. Nu er jeg lodret imod. Naturligvis især senest efter de her domme, men det er langt fra kun det. For mig at se spiller EU en rolle, der i den grad leder hen imod en stigende islamisering af Europa. EU, jeg læste for nylig en rapport fra EU-kommissionen, eller en gruppe nedsat af EU-kommissionen. Der var det ene totalitære tiltag efter det andet. Undervisningsbøger skulle rettes til, så de afspejlede en antropologisk tilgang til islam, og så, altså i stedet for en filologisk, hvor man rent faktisk læser, hvad der står i Koranen, og så videre, og så videre, og så videre. Man skulle have unge mennesker med i tv-shows, fordi de ville appellere til. Lærere skulle efteruddanne, så de kunne undervise på en rigtig måde. Så det skulle da være en DDR-brochure, altså. Jeg vil hellere sige det sådan, jeg ved godt, det her er jo illusorisk for nærværende, det går klart. Men jeg vil bare sige, at jeg synes, en principiel konservativ position, min er i hvert fald,
det er den, at EU skal afvikles. EU er en voldsom klods om benet og decideret modarbejder de europæiske nationalstaters de forsøg, de ellers kunne gøre på at løse det her meget, meget store og meget, meget voksende problem med islamiseringen af Europa. Det kommer jeg til i sidste afsnit, fordi det er jo langt fra i Danmark, det står værst til. Ja, og dem kommer altså hertil, ikke? Europæiske lande er nævnt, det er fuldstændig flink det her, ikke? Hvis vi nævner nogle af de værste, det er nogle af de værste, jeg tager med her. Holland, hvad er det, de har? 1 million muslimer og en befolkning på 16 millioner, cirka 6%. Kæmpe ghettoer uden for Amsterdam. Rotterdam får formentlig muslimsk flertal i løbet af 10 år. Enorme kriminalitetsrater. Homoseksuelle, de har jo den her helt særligt liberale, frisindede kultur. Det er gennemtæsket dagligt inde i de store byer i Holland. Hvad er politikernes reaktion? Det er for eksempel at begynde at kriminalisere og afhøre bloggere. Senest en, der hed, skrev under pseudonym, Gregorius Nexshot, tror jeg det var, der simpelthen blev afhentet af politiet, fordi han skrev islamkritisk og lavede sjove tegninger af profeten og andre på sin hjemmeside. Så det er svaret for politikerne der. Belgien, 2004, Flams Blok. Jeg har læst deres partiprogram på engelsk. Nationalkonservativt parti. Det var ikke noget, man ikke kunne komme til Belgien og være indvandrer, man skulle bare assimilere sig. De blev forbudt. Jeg gentager. Man forbød et lovligt politisk parti. Nej, nu er det så ikke lovligt, nu er det ulovligt. Det er så dem, der, jeg har taget en afhandling i dag, hedder Flams Belang. Det er sådan Belgiens politiske elite klarer det. I Antwerpen, hvor der også er tæt ved at være muslimsk flertal, der får Flams Belang en tredjedel af stemmerne. De må få virkelig mange fra de indfødte belgier i den by. Flamlændere, som det jo faktisk er, de hollandsktalende. Hvad gør man? Det klarer man da snilt. Det, der svarer til Venstre Konservative Socialdemokratiet, laver en cordon sanitaire, som de kalder det. Smittefaren jo fra Flams Belang, og laver så sin koalitionsregering i bystyret her, ikke? Men altså man sørger for at holde mod for en galt indflydelse. Hvad skal vi mere tage? Storbritannien, de har lige fået ros. Jeg mener, det var Europarådet, eller også var det Racismecenter. Ros, fordi de har rekordmange racismedomme. De forstår virkelig at kriminalisere folk, der udtrykker tvivl om islams nødvendighed osv. Så det får man ros for. Danmark får tilsvarende naturligvis skæld ud, fordi vi har relativt få racismedomme. Ikke? Så, men England og Tony Blair og så videre, nu Gordon Brown, de er virkelig forstået og sørge for, at folk i hvert fald ikke siger det alt for højt, hvis de har kvadratels over tingene. Sverige har jeg med vilje nævnt til sidst. I samfundet er det simpelthen ved at gå i opløsning for øjnene. Så jeg ved ikke, om I kender din hjemmeside, der hedder snaphen.dk. Han har jo kendskab til Sverige gennem 50 år, jeg har set et par gange med ham. Det er helt vildt. Altså, jeg har lige set et kronikforslag til Jyllandsposten om Trollhättan, en lille by med godt 50.000 indbyggere. Et fortvivlet brev fra plejepersonale, der bliver skudt rundt omkring udenfor og sådan noget. Senest ind af vinduet til en 90-årig gammel dame. Jødeborg mener jeg det var, der udtalte en politichef, ledende politimand for nylig, at man skulle ikke regne med, at man kunne slippe for at blive røverisk overfaldet, hvis bare man kun gik ud om dagen. Det var fuldt sandsynligt, at det også ville ske ved højlysdag. Der er et forstad i Stockholm, hvor politiet uddeler gratis skudsikre veste. Det er det, de kan gøre for at beskytte deres befolkning. Der er Malmø, hvor jeg ikke sådan har nogen, der er sådan jævnlige eksplosioner og skyderier og så videre, ikke? Det er helt vanvittigt. Og økonomisk, altså, er jeg også ret overbevist om, at Sverige. Men det der jo bare sker med deres velfærdsstat, som efterhånden er en dårlig vittighed, det er naturligvis ikke, at den bryder sammen en gang. Der sker naturligvis det, at den bliver udhulet forringet. Problemet er naturligvis, at menige svensker oplever uden tvivl økonomisk forringelse, men det sker glidende. Og først og fremmest er kriminaliteten i Sverige altså et omfang, der er så uhyggeligt. Voldtægt, og de har de her, altså man kan godt lide, når jeg bruger de her tal, så har han altid gjort mit forholdsvis ihærdige anstrengelser for at kontrollere de rigtige. Det næste tal, det har jeg inden for den officielle svenske statistik. Voldtægtstallet i Sverige er, og jeg har korrigeret for befolkningstal, 5 gange så højt som i Danmark. Formentlig er mørketallet endnu højere, fordi der vil være temmelig mange områder i Sverige, hvor man bare ikke anmelder en voldtægt. Men altså stadigvæk helt officielt er der korrigeret for befolkningstal 5 gange som område voldtægter i Sverige. Ja, jeg lyder ikke mundt om fremtiden. Jeg ved det ikke, og det vil jeg nu godt understrege på den måde forstået. Jeg gider ikke være skråsikker. Det er svært at spå, især om fremtiden, sagde Storm P. Det mener jeg naturligvis, han havde ret i. Jeg tror, det er dyster. Jeg ser ikke for mig, at vi pludselig, den er sagt, bliver vældig gode til at leve sammen med muslimerne og i øvrigt med de meget store og voksne minoritetsgrupper, der er rundt omkring. Naturligvis er det en mulighed. Alt er en mulighed, i og med at det ikke er sket endnu. Jeg har meget svært ved at se det for mig, men om det bare, havde jeg sagt, bliver, at vores samfund i Europa i stigende grad bliver ekstremt, altså parallelagtige, hvor vi så kan leve i relativ fred. Så vil der så være nogle friktionsområder, eller så det bliver en lavintensiv borgerkrig, tror jeg, Lars Hedegaard har døbt det.
Det er der noget, der er endnu værre. Jeg ved det ikke, og det mener jeg. Det er ikke, fordi jeg ikke vil sige det, men der er mange udgange. Der er mange udgange der. Men jeg vil hæve det, og der er også talt med folk, som er ret kritiske over for den politik, der har været ført, men som alligevel hævder, det er jeg så ikke enig med, som alligevel hævder, at muslimer og andre, der er kommet til Europa, siger de, vil komme under så tryk, eller er under så stort tryk fra det, vi kalder moderniteten, så de trods alt vil foretrække vores måde at leve på, og at det derfor går. Jeg tror ikke på det. Altså, min henvisning vil primært være Huntingtons Clash of Civilizations, hvor han netop har et ordentligt interessant afsnit om det her med modernitet. Hvad er nemlig modernitet? Er modernitet, hvad skal vi sige, noget universelt, som alle, der kommer i forbindelse med det, ønsker at eje, havde jeg sagt, være en del af, på den samme måde, eller er modernitet bare, og det er Huntingtons pointe, eller det er hans svar på, hvad det er tekniske forbedringer, og de tekniske forbedringer, der giver bedre våben, havde jeg sagt, men altså også bedre mulighed for at leve et betrygget liv, rent materielt. Det er stort set alle kulturer. Det er alle interesseret i. Ikke? Altså den vestlige verden, der skabte de ting, alle andre er interesseret i at få fingre i dem også. Det er nok, kineserne gør virkelig de her forsøg på det. Men, påstår Huntington så, det betyder altså ikke, at de kan ligesom os. Det betyder altså ikke, at de overtager vores forståelse af moderniteten, som jo er noget med ligestilling mellem kønnene og demokrati, en mand, en stemme og alle de der ting. Tværtimod, i hvert fald igen ifølge den tolkning, så er det egentlig bare de tekniske forbedringer, men i øvrigt i virkeligheden en skarpere bevidsthed om egen oprindelige kultur, netop i meget høj grad, fordi man møder den vestlige kultur, det gør man jo enten man kommer hertil eller ej, for ellers gør man det gennem medierne. Så min påstand vil være, at jeg tror ikke på det, så vil jeg i hvert fald se det først, og så vil jeg i hvert fald sige, fordi naturligvis vil jeg da sige, jo, det er der da naturligvis muslimer. Nasser Carter er jo et præmieeksempel på en, der er assimileret, efter min mening i hvert fald, det er helt sikkert. Jeg har ingen problem med at kalde ham dansker. Men alene de tal, der jo også har været lavet undersøgelser af, der viser, hvor mange muslimer i Europa, der for eksempel går ind for sharia-lovgivning, 37% viste en undersøgelse nogle år siden i Storbritannien, de unge muslimer, 74% af mindre kvinder burde gå tildækket. Cirka 50% af unge med marokkanske rødder i Holland mener ikke, demokratiet er en god styreform, osv. osv. Glem den der med små ekstremistiske mindretal, det holder ikke. Det her er et langt større og meget, meget bredere problem, og vi har simpelthen at gøre med et meget, meget stort antal mennesker, der så at sige tænker på en anden måde. Forestiller, hvad var det, jeg synes, jeg skrev i et eller andet glimrende. De har en anden forestilling om måden at indrette samfundet på. Det er min påstand. Og derfor gør det naturligvis også, at vi står over for ordentligt store udfordringer. Jeg begynder ikke at lede som et eller andet fuldstændig rabiat her til sidst, men jeg vil sige, naturligvis kan vi da gøre noget for at løse det. Vi kan starte med, det kan vi jo også tage i diskussionen, vi kan starte med at lade være med at lukke flere ind. Det måtte dog være det første, man kunne gøre, for at så måske stille og roligt at absorbere de store mindretal, vi har allerede. Det var nogenlunde, jeg havde. Tak.